37 år, hun har en datter på 3, og hun er tilsyneladende helt rask. Alligevel kan hun ikke få lov til at tegne en privat livsforsikring. Og årsagen er, at hendes mor har haft brystkræft, og at Johan Glindborg derfor har en lettere forhøjet risiko for at blive ramt af samme sygdom. Brancheforeningen Forsikring og Pension erkender, at det er problematisk, at mennesker, der ikke fejler noget som helst, bliver nægtet at sikre deres familie hjælp, hvis de selv skulle gå hen og afgå ved døden. Men indtil videre må Johan Glindborg og mange andre i samme situation spejde langt efter en livsforsikring. Johan Glindborg har altid levet et sundt og aktivt liv, og derfor blev hun også noget forundret, da hun fik et afslag på en privat livsforsikring. Vi kan desværre ikke tilbyde dig dækning ved tab af erhvervsevne og dækning ved død. Det betyder for mig, at jeg ikke kan gå ind og sikre min familie, som jeg gerne vil. Sagen er nemlig, at Johan Glindborgs mor fik konstateret brystkræft som 37-årig, og det i sig selv er nok til, at Danica Pension ikke vil lade hende tegne en privat livsforsikring eller en forsikring mod tabt arbejdsfortjeneste. Og det synes jeg er mærkeligt. Men er det ikke meget rimeligt, når nu at man ved, at brystkræft kan være arveligt? Jamen, så jeg kan godt forstå, at forsikringsselskaberne går ind og laver de her risikovurderinger, men jeg synes jo samtidig, at jeg er 100% rask. Jeg fejler absolut ingenting, og jeg passer min kontrol, og jeg kan ikke forstå, hvorfor at jeg går ind og får det her afslag. Det virker mærkeligt. Afgørelsen er langt fra enestående, men den undrer alligevel Anne-Marie Gerdes, der både forsker og rådgiver i arvelige sygdomme. Det er en marginal øget risiko, og i forhold til, hvad vi alle sammen ellers render rundt med sygdom eller sygdomsrisici, så er det her ikke noget reelt problem, sådan som jeg ser det. Ifølge Anne-Marie Gerdes er afslaget altså lavet på et alt for tyndt grundlag, men det er der ifølge brancheforeningen en grund til. Det er rigtigt nok, at det ikke er et fuldstændigt grundlag at træffe den beslutning på. På den anden side, så har vi jo forskning, der viser, at der er en sammenhæng, og det er sådan set også et forsøg på at tilgodese kunderne, at vi ikke går ind og kræver meget omfattende helbredsundersøgelser af den enkelte, før de kan tegne en forsikring. Men det betyder så bare, at de ikke kan være kunder hos jer? Ja. Det vil ikke at tilgodese dem? Det er at tilgodese helheden af kunder, kan man sige. Og med den holdning står mange helt raske danskere i en potentiel klemme. De fleste af os har jo nogen i familien med enten kræft eller hjertekarsygdomme. Og selvom de ikke alle sammen er arvelige, så betyder det ikke, at forsikringsselskaberne ikke spørger om det alligevel. Så det er jo stort set os alle sammen, der kunne komme i en risikogruppe med de regler, der er i dag. Danica Pension har ikke ønsket at kommentere sagen, men hos brancheforeningen understreger man, at man blot følger loven og de vejledninger, der er på området. Men samtidig er man nu villig til at se på, om der er noget, der skal ændres, hvis altså det kan betale sig. Vi vil gerne have flest mulige kunder, og vi vil gerne sikre, at alle almindelige mennesker kan tegne almindelig forsikring mod deres almindelige behov. Så folk, eller kvinder, som har haft brystkræft i familien, er ikke nødvendigvis almindelige mennesker? Vi vil gerne se, om vi ikke også kan arbejde for, at det bliver muligt at give dem nogle forsikringsvilkår, som de har brug for. Så det, du siger, det er, at de vil nu prøve at ændre den her procedure? Vi vil se, om der er mulighed for, at almindelige mennesker kan tegne en almindelig forsikring. Indtil da må Johan Glindborg bare vente. Og så må jeg kæmpe videre og se, om jeg et eller andet sted kan komme igennem og få oprettet mine forsikringer. Og virker det ikke, og kommer ikke igennem med det, så må min familie klare sig uden den sikring, som alle andre familier har. Og det har ikke været muligt at fortælle på, hvor mange danskere, der reelt har fået afslag på livsforsikring grundet arvelige sygdomme. Og så sport, hvor Superligaen